kom så, det var godt. Og så skal vi igennem ringen. Ja, kom så da. Det var godt, du er så dygtig. Og så skal vi igennem pindene. Zigzag. Kom så da. Ja, kom så da. Det var godt. Ja, du er så dygtig. Det var godt. Og så skal du hente bolden. Kom så da. Ja, det var godt. Ja, sit. Du er så dygtig. Og så skal du komme ind til mor med bolden. Kom så da. Det var godt.